Hvad så? Philip her, og velkommen til min våbenguide i Battlefield 3. I den her serie vil I se en lang række af våben, som jeg går i dybden med. Og hvor jeg både vil vise jer diverse strategier til bedst muligt at bruge våbnet, og de bedste attachments, som passer til de forskellige våben. Dermed vil jeg give jer mit bedste bud på det ultimative våben i Battlefield 3. I dag kigger vi på AK-74M. Våbnet er kun tilgængeligt for Assault-klassen, og det er det første våben, som du har mulighed for at bruge som Assault, hvis du spiller på russernes side. På den amerikanske side får du den først unlocket efter 220.000 points, som faktisk også er den sidste unlock, du får som Assault på amerikanernes side. På russernes side derimod får du unlocket M16A3, som du også får unlocket efter 220.000 points. Og så videre til noget info omkring AK-74M. Den blev opfundet i Sovjetunionen i 1974 og er en videreudviklet version af Kalashnikov 47, også kendt som AK-47. Magasinkapaciteten er på 30 skud, plus et ekstra skud, som allerede er i dit løb. Fireraten ligger på 650 skud i minuttet, og skudmetoden, som der bliver brugt, er delt op i to. Der er fuldautomatisk og semi-automatisk, hvor du med fuldautomatisk kan afføre alle dine skud af på én gang, altså hvor du holder triggeren inde og fyrer det hele af, og hvor du med semi-automatisk skyder et skud ad gangen. Den er sat til fuldautomatisk, når du spawner, men det kan skiftes ved at trykke V, når du spiller på PC. Reload-tiden ligger på 2,2 sekunder til 3,2 sekunder. 2,2 sekunder får du, når du har et skud i løbet, og 3,2 sekunder får du, hvis du har tømt hele dit magasin og derefter lader våbnet. Skaden per skud ligger meget gennemsnitligt med de andre assault-rifler. Den har en max skade på 25, hvis fjenden er inden for 8 meter. Det vil sige, at man dræber en modstander med 4 skud, hvis skuddene rammer dem i brystet eller i armen. Men efter de 8 meter falder skaden markant, til den når 50 meter. Der skader den kun 17,5. Den lave fire rate, som det her våben har, gør, at den er bedst egnet på medium til lang afstand fra fjenden. Derfor er den nok ikke så praktisk inde i små trængeområder. Men den er derimod meget lidt rekyl, og det gør, at du kan holde aftrækkeren inde meget længere, og dermed stadig at kunne holde fokus på fjenden, mens du står og skyder på ham. Personligt foretrækker jeg at bruge et Cobra-sigte til det, med foregrip og hero barrel. Men uden noget sigte kan også godt anbefales, især på long range baner mere. For overraskende set, så virker Iron Sightet rimelig godt til mid-range til long-range afstanden, hvor du rimelig godt kan kontrollere rekylet, selvom du holder aftrækkeren helt inde. Men overordnet set er AK-74M en meget dejlig gun. Du kan regne med den, når det kommer til stykket, og den vil aldrig svigte dig i en skudkamp. Så derfor får den 4 ud af 5 stjerner. For selvom den har så godt aim, synes jeg personligt, at den skyder for langsomt til min spillestil. Men den får alligevel en høj score, grundet at den er så pålidelig i diverse skudkampe, som man kommer ud for. Nå, det var alt hvad jeg havde at sige om AK-74M for den her gang. Håber I kunne lide denne episode med våbenguide. Skriv eventuelt en kommentar under videoen med et godt feedback, som jeg faktisk kan bruge til noget. Og så jeg faktisk også kan gøre det bedre næste gang. Nå, vi ses. Håber I glæder jer til næste episode, hvor jeg vil dække M16A3 og M16A4. See ya.